Hej, jeg hedder Flemming Bamse Jørgensen. Vi står her i Memphis foran en statue af Elvis Presley, fordi vi er herovre for at lave en CD med gamle Elvis-sange på. Jeg skal synge til sådan en eller anden koncert der i anledning eller i forbindelse med hans 30-års dødsdag. Og så skal vi, når vi nu er herovre alligevel, så indspiller vi grundbåndene til en CD, hvor vi bruger de der musikere, som Elvis nu brugt for de der TC B-band, og så gør vi også lidt i Nashville med nogle studiemusikere heroppefra. Ja. For det første skulle jeg overtale sig, altså lang tid før de overhovedet fik mig op i den der flyve. Men det gik så fint. Altså, vi lavede en byttehandel. Jeg skulle ikke lave noget den første dag, så jeg kunne dulle mine nerver med en enkelt lille gin undervejs. Jeg er sikker, jeg er lidt rundt på gulvet sådan, og søvnig og sådan en eller anden. Sådan er det jo. Skulle spille en koncert, og det var mere, jeg tænkte mere på, gå ved, om vi overhovedet når at øve nummeren, og gå ved, om de har styr på, hvad vi skal spille, og sådan nogle ting. Hvis de nu ikke har fået noget at vide om det, og der ikke var tid til at øve, så var vi jo lidt på en. Now, we don't know if he's in the same key as we are. No, but what key? We got some keys. Lumpen Center in the key of E. That's all right? Yeah. Fedt. Det vil sige, Lumpen Center omkvæd sang. Omkvæd, sang, omkvæd. Det er jo nemt. Det kan selv jeg finde ud af. Ja da. Hvorfor er der så alle de krydser på? Jamen det var fordi... Jeg tog mig selv i at synge det der som omkvæd. Da vi nåede hernede, så tænkte jeg, hvis du ser nogle store krydser... Der var blevet sat en halv times tid af til lydprøve. Så skyndte vi os at spille de der numre og rende de numre igennem, vi skulle spille om aftenen. Samtidig med at blive lavet lydprøver, så det var ikke så slemt. Men selvfølgelig er man spændt, fordi man er... Altså, jeg har været fan af James Burton siden. Jeg hørte, han spillede de der gamle Elvis-riffs, ikke? Og nu skulle jeg pludselig møde manden. You can't help falling in love. We did that in... C? F? D? C should be C. Same as the key we do it in. D? Yeah, we did in D. Like dog? D? Like dog. I think we can do that pretty easy, yeah. De havde dagen før spillet til en Elvis-koncert, forstået på den måde. De spillede til, at Elvis han stod på storskærmen bagved og sang. Det er også noget. Så der er de jo så lige dagen i forvejen spillet nogle af de der sange af nogle helt andre toner. Dem skulle lige rende igennem. But do it how you want to. Is that okay? Yes! Det er da fenomen. Det er en fornøjelse at prøve at spille med dem. Det er sjovt. Ja da. Det er sikkert godt. Det kan godt være lidt højere, hvis det er. Love me tender, lovely sweet, never let me go. Man gør sig selvfølgelig umage, fordi man vil jo selv gerne have det lyder fedt, og musikeren skal. Det skal også gerne være lidt en fornøjelse for musikeren at spille til. Og det tror jeg som også, det var. Altså, nu skulle jeg kun synge tre numre, så det kunne ikke gå helt galt. And I always will.
de spiller så, som man spillede for 30 år siden og 35 år siden. Og det gør de så stadigvæk. Og det kan du ikke finde, for du kan ikke gå hen til en dansk musiker og sige, spil lige som man gjorde for 30 år siden. Hvordan skulle han kunne? Men dem her, de spiller bare, fordi de lever af at spille, som de gjorde for 35 år siden. Så derfor bliver det sådan. Og det er jo sjovt. Det kan du så ikke få andre steder end lige der, og så lige med dem. Vi skal se indspille One Night With You og His Latest Flame. Dem skal vi så spille med T.C. Bieber. Det er altså lidt sjovt, at man skal sætte og indspille her med fire af de folk, der har drønet rundt med Elvis i det meste af USA i over 10 år. Det er lidt fedt. Det er sjovt at prøve det, synes jeg. Jeg synes, det er rigtig, rigtig skægt. Og vi har 3 timer til de to, så... Ja. Det skal nok gå alt sammen. It's all right with you guys, played in the key of A? Yeah. Yeah, great. Okay. Thank you. Vi lige startede med at lave lidt lyd på det, ikke også? Og står stadigvæk og mangler Glenn på keyboards. Han er ikke dukket op endnu. Jamen, han kan ikke huske ham rigtigt. Ikke? I går der spurgte han også, hvad for nogle numre vi skulle spille. Lige efter vi har aftalt, og hvad rækkefølge. Og sådan, det er fedt nok. Og så i dag, der skulle han i studiet, det vidste han godt. Men han åbenbart ikke lige kunne finde ud af, hvor og hvornår og sådan noget. Han er i hvert fald ikke kommet. Okay, to the E. Yeah, I think we might do that. What do you think, Ronnie? Bassisten for det der gamle Elvis-band, han efterhånden blev ind så døv. Han er nødt til at skal se fortællingen. Han kan ikke nøjes med at høre, han skal se, at han sidder og tæller. Ellers starter han ikke samtidig med de andre. Og det er samtidig, det er fint nok. Men det er ellers samme princip, ikke? Morning. One night. But he's talking about after the first verse going into the next verse. I got it. Verse. Yeah. Are we rolling? 1, 2, 3, 4, 1. One night is one I'm now praying for. The things that we took. Plan would make my dreams come true. And just call, and I'll be right by your side. I want your sweet helping hand. Would make my dreams come. Yeah, it's been very nice. I like his voice, you know, and went very smooth. Oh, he's got a lot of soul, you know. He seems to be a real relaxed guy and sings in tune. Good man. Den eneste kommentar, der kom, det var, at ham der, James Burton, han synes, at jeg skulle alligevel, og det kunne jeg så ikke nænde fortælle ham, det havde vi sådan set gjort. Han synes, vi skulle lave sådan en Elvis-plade. Nej, hvor jeg sang min Elvis-favoritter. Så kunne jeg ikke nænde fortælle ham, det havde vi gjort. Oh, it's great. I love his voice. It's great to play with. Exciting. He's got a good feel, and we get a chance to play a little laid-back, bluesy feel. Men han synes, og det synes bassisten jo, at min stemme, det var sådan en mere blues-agtig stemme. Så de synes, det var fedt, at der blev tilført lidt blues til det gamle Elvis. Så sagde jeg, tusind tak, ikke? Siger man jo så. Det er lige før, at man ikke skal gøre mere ved det. Ikke? Det er helt autentisk. Det er en balance, ikke? Det er simpelthen så autentisk. Man kan sætte med en rodemasse med det. Det skal man ikke. Jeg tror simpelthen bare, vi skal ikke til at lave lidt. Altså, nej, for satan. Nej, det synes jeg ikke. Det her, det er helt autentisk. Specielt også, når det er bonus. Det er for mig. Der hvor vi var, synes jeg det var charmerende, fordi folk var flinke og rare, og det foregik stille og roligt, og det hjælper selvfølgelig også, at vi hyggede os alle sammen.
dengang jeg stod nede på den der Beale Street her, den der gade der, som er noget. Da jeg stod der og sad ind til højre, der stod der et orkester og spillede inde på BB Kings Club, så tænkte jeg, hold kæft, her skulle man bo. Altså, de spillede helt kanon, det der orkester. Og så var vi derinde dagen efter, tror jeg, om aftenen, der stod de spillede endnu mere kanon. Så det er jo en fornøjelse. Det er fedt at køre rundt her lige nu og høre på alle den her musik, der kommer alle steder fra, og det er levende musik, ikke? Det er jo fantastisk. Det er det givet. Det er jo fornøjeligt at få lov at køre i hestevogn. Så prøvede jeg det. Jeg elsker at køre i hestevogn. Det kan man også i Aarhus. Se på lastbiler, det synes jeg, det skal. Hold kæft, den er stor, mand. Altså, alting er jo stort, ikke? Og, jamen, det er noget helt andet. Sådan en vil vi have til vores grej. Den sådan, bare sådan grå ind, så er jeg godt tilfreds. Den synes jeg er flot. Er jeg tog et billede ind, som jeg har foræret til ham, vi leger anlæg af, og så sagt, at sådan en ser vi gerne vores anlæg blive kørt rundt i. Det synes han ikke lige. Men de er jo kæmpe, de er flotte, altså. De er bare flotte. Ja, det kommer så også af. Ja, det var jeg var i lære som smed. Det var jeg på en lastbil, for i Højbjerg Maskinfabrik. Vi lavede lastbiler hele tiden. Og det vælte nemt med lastbiler. Når der så endelig kom sådan en stor Scania og Abis, så synes vi, det var kanon. Men ja, det er jo ikke andet en Mini Cooper ved siden lige her. Det er flot. Ja, det er fedt, tak. Vi er Elvisland. Sådan rigtig for alvor. Ja, jeg vidste, at Suspicious Minds skulle med. Jeg vidste, at Love Me Tender skulle med. Og jeg vidste, at Crying in the Chapel skulle med. Og det var vist de tre, jeg vidste, der skulle med. Altså, det helt, dengang ideen kom på bordet, så var det de første tre, jeg tænkte på. Good morning. Good morning. Nå, jeg kravler op i hønsestien. Det må ikke falde. Ja, her er god temperatur, ikke? Det blæser ikke, og jeg har vand i massevis. Og jeg blev så puttet op i sådan et rum ovenpå, hvor jeg så kunne sætte der lidt for mig selv. Og så en gang imellem, så kom der en flink mand op, Thomas, fotografen. Han kom op med kaffe en gang, når han syntes, noget det længe siden, han hørte noget til mig. Og så der er et eller andet med, at når man er i et studie og kan se folk, så har man en fornemmelse af, hvordan det også lyder. Fordi så er man ligesom med. Her er jeg jo ikke rigtig med. Jeg sagde i princippet bare sang til nogen, der spiller radio. Take my whole life too, for I can't help falling in love with you. It starts with the dynamic thing, the third verse all the way down after the solo part, and then build it up again. When no one else can understand me, when everything I do is wrong, you give me hope and consolation, you give me strength to carry on, and you're always there to lend a hand in everything I do. Altså, vi er jo lige midt i Elvisland, kan man sige. Det her, det er foregået, det hele, ikke? Der er sådan en historisk vingeshus omkring, når vi går ind for døren lige herude. Så er der studier så langt øjet rækker til højre og venstre, og Elvis har spillet nogle af sine største hits lige herude.
i sådan en lille skur, der ligner ja. Ja, en pølsevogn. Altså, en gæstetomhus der. Ja, lige præcis. Jeg synes, jeg har siddet her længe i dag. Jeg har faktisk siddet her siden klokken 9 i morges, 10 måske. Jeg har kun fået en stykke mad og så en donut og 8 kopper kaffe. Og nu er jeg træt, for nu er klokken snart 7:30, og vi mangler lige at synge en enkelt. It's got to be very, very intimate. Okay. Tender. Tender, yeah. Intimate, tender. Love me, tender. Love me, sweet. Love me, tender. Det er sådan, at man er fløjtet, når man er bag siden, man var 10, altså 12. Ikke? Så fløjtet man love me, tender. Hver gang man er bag. Det gør jeg stadigvæk. Well, it is, you added a whole verse and chorus. Yeah, exactly. Yeah, yeah, for solo. Yeah, because it's, I don't know, it's about 2 minutes or less in the original version. That's too short for the album. Okay. Find like a that second beat with a, but they had written a flat 7. De der Nashville folk specielt, de er jo studiemusikere, og som er vant til at spille country for det meste. Og det kan man godt høre på deres måde at spille på. Og de er også vant til at lave plader på den måde, man tæller til 4, så spiller alle på en gang. Der er også mange af dem. Vil jeg sige, der er mange folk i studiet på en gang. I modsætning til her, der stiller man op 4 mænd og siger 3-4, så spiller man, så kommer der nogen og lægger noget mere på. Her bliver der spillet næsten alting. Guitaristen lavede nogle dobs, når vi var færdige. Det var som det, og organisten et enkelt eller to. Men det var sådan det. Og det er en god måde at gøre det på, det kan jeg godt lide. Trap. Can't walk out. De havde selv en fornemmelse af, at det skulle ikke spilles som den blev med Elvis. Den skulle måske være en blanding af versionen med Fine Young Cannibals og Dwight Yoakam, hvis du kender nogen af dem. Det er sådan to forskellige. Fine Young Cannibals, det er sådan et sort orkester, som spiller frem, og de lavede en version af. Og Dwight Yoakam, som jo er country-sanger. Så en rigtig grøntsag med hat og hele banan. Han har også lavet en version af. Og vi sad og snakkede om, inden vi tog hjemmefra, at hvis vi kunne ramme et eller andet sted der midt imellem, så ville det være helt fantastisk. To say hello, would I still see suspicion in your eyes? Here we go again, asking where I've been. You can see the tears I reel. Trying, and we can go on together with suspicious minds. Berlin fejler ikke noget. Sådan mere, at man har det der, den gamle Elvis-version i baghovedet. Og det skal man jo ikke have, fordi den falder jo fuldstændig uden for den måde, vi ellers har lavet de andre på. Enten lidt rocket eller lidt intimt, ikke? Det her, det er jo sådan music hall nærmest. You know, I've had a really, really good time playing these songs and working with Fleming, and it's really kind of neat taking these traditional Elvis cuts and making a new arrangements about them and hearing him sing them in a new way, and it's been a lot of fun. Ja, jeg kan godt lide at synge stille sange, og det er endnu mest, fordi så er der masser af tid til og synge ordene. Man kan lov at gå og trække vejret. Det er jo en fornøjelse. I really like Fleming's singing and his vocals. It's just like I said, kind of interpreting these Elvis songs in a new way, and he's doing a great job of it. And it's nice to hear him singing them. And you know, it just helps the musicians play so much better when you have somebody that's really singing with a lot of emotion and a lot of feel.
on the track. Makes us play better. Sundstudiet, synes jeg bare. Det var bare sådan et sted, man har hørt om. Og ret fedt at se, og det var pænest om aftenen, når der var lys på i neonlys. Så var det klart, det pænest. Stille studiet, det var nok ikke rundt noget at skrive hjemme om. Det var noget gammelt skrammel, og det er jo ikke velholdende, de svinemænd. Men det var fedt at være der og se, hvordan det var. Sidste dag, tror jeg, der var ude og besøge Graceland derude i Memphis. Der vil jeg nok sige, der følte man sig hensat til et eller andet, man har set i fjernsynet. Du går igennem et hus, som bærer præg af, at alt det, der er i huset, det er fra 70'erne. Ikke? Og så går du ud, og så kigger du rundt i haven, og så ligger der sådan fire gravstene. Vi ved alle sammen godt, der kun ligger nogen i de tre. Nemlig Elvis' mor, Elvis' far og bedstemor. Elvis er jo ikke død. Og det er jo smart. Og holde liv i det på den måde, det er jo helt fantastisk, hvad der findes. Og så op på den anden side af gaden, der kan du jo købe, jamen, det er lige før du køber hans underbukser let brugt, ikke? Du køber alt, hvad der har med Elvis, ikke? Så jeg vil sige, det er en god PR, det er mig en god PR, mand. Ja, vi skal lige have lagt nogle anden stemmer på. Altså, selve helheden hører du ikke før. Du er færdig, og i det øjeblik, du sidder og laver det, så sidder du bare eller i gåseøjne og synger til det, der bliver spillet, uden rigtige. Altså, der koncentrerer man sig om at få tingene til at hænge sammen, og jeg koncentrerer mig om at få lagt så meget følelse i, som jeg nu synes, den skulle have. Det er sjovt, han spiller slide på samme måde, som Billy Cross gør. Altså, pianisten har jeg slet ikke hørt, og derfor er det jo klart, at når man så ser og hører den derude, så tænker man, hold da kæft. Og sådan det endte, det var nok dejligt. Jeg er måske overrasket over, at der ikke... Der plejer altid at være en to tre stykker, man siger, ah, skal vi ikke gemme den til en anden god gang, eller bare glemme den? Det synes jeg ikke, der er her. Så den eneste, jeg så... Jeg havde faktisk besluttet allerede for længe siden, at jeg synes, der var tre, der skulle fyres i gåsøjne. Og det blev de så ikke alligevel, fordi jeg kunne ikke lige finde ud af, hvad det skulle være for tre, da det kom til et stykke. For jeg havde ellers regnet ud, at det skulle være den. Men det holdt ikke. Ja, det er fremragende. Ja, det er spændende. Ikke? Ja. Åh, det er pisse godt. Ja, for fanden, ja.